Oh my lord, the Christian. Hjertelig god aften til alle sammen, og velkommen til en episode af Kendte Blokker. Hey! Yeah! Oh, what the fuck? Albert, det går altså ikke særlig godt, det der. Jeg tror, du har brug for nogle ordentlige hestelydeklip. Tak, fordi du har købt Christians hysteriske hestelyde. Husk at vælge den bedste hestelyd til det videoklip, som du arbejder på. Når hesten er glad. Når hesten er sur. Når hesten er ked af det. Når hesten er bange. I vores sidste klip skal nogle problemdrengene, der lige lærer mig at danse. I bonusklip, hvor Anna Boblækker var i Tyskland, hvor Albert var så heldig at bo sammen med en, der elsker dødsmetal. Det var alt, hvad jeg lige havde for denne gang, drenge og piger. Jeg håber, I har lyst til at støtte RNC ved at give videoen et like. Ellers kan I også finde diverse links ned i beskrivelsen. Ha' en fantastisk dag alle sammen. Hvad med noget karate-træning? Kan du finde ud af at lære mig det? Hvorfor er det?